Altså, vi har været rigtig glade for, at både Secret Hotel, performancegruppen og Lions Club og plejehjemmene for ældre og demente i Helsingør, Grønnehaven, Christinehøj og Strandhøj er gået ind i det her projekt. Det handler jo om sundhed, og det handler om kultur. Og for os er det vigtigt, at kunsten ikke kun udfolder sig i nogle lukkede kulturrum, men at den også kommer til udtryk i nogle af de steder, hvor folk er. Og i særdeleshed de steder, hvor folk ikke har mulighed for selv at opsøge kultur. Og de demente er jo i særdeleshed et eksempel på det. Vi har valgt det, altså det er vigtigt at understrege, at det har været et eksperiment, forstået på den måde, at vi ikke kender udfaldet af det. Men jeg synes, det er gået rigtig godt. Jeg var personligt lidt bekymret for, at man ved at vise noget abstrakt kunst for ældre, kommer til at måske kan forvirre dem yderligere i forhold til, at de befinder sig i en ret kritisk situation. Men jeg synes faktisk ikke, det har været tilfældet. Jeg synes egentlig, at hypotesen er holdt meget godt med, at vi har ville vise noget abstrakt teaterkunst, performance, men med en vis genkendelighed i forhold til de ældre og de dementes livsverden. Så på den måde må jeg sige, at jeg er meget tilfreds med eksperimentet, som det har udfoldet sig, og glæder mig rigtig meget til at arbejde videre med det i de sammenhænge, hvor det kan være muligt. Det her, det er Rosa. Rosa, hun faldt og brækkede anklen i 1950. Kort efter mødte hun en tysk kvinde, som hun tog med til Peru. På det tidspunkt havde hun stadigvæk sit ben i gips. Rosa var den sidste i en søskendeflok på 8. Hun havde en vorte på sin venstre kind, og så lugtede hun altid af cerutter. Jeg synes, det har været enormt rart at være i rummet med de her mennesker, som har en anderledes bevidsthedstilstand. Også der har været en meget stor varme. Og så sådan en sjov koncentration, som jeg ikke rigtig kan definere, fordi de har været meget på. Samtidig med, at man også godt kan mærke, at de har været sådan lidt af. Jeg synes, det har været sindssygt spændende at spille for et fuldstændig andet publikum. Og sådan helt specifikt at spille for en type hjerner, en type bevidsthed, vi ikke ved, hvordan er. Og så prøve at møde dem med en forestilling, som provokerer almindeligt fungerende hjerner. Forsøg på at få sammenhæng i alt, hvad vi ser. Og så har det været inspirerende at opleve den varme og nærhed og humor, der er mellem plejere og beboere. Hvad synes du om eksperimentet her? Jeg synes, det er interessant, fordi at det er oplevelser, der taler til det, der sker her og nu. Og når man er dement, og det er også derfor, vi havde prøvet, at det kun skulle være demente, så er det, de er til stede her og nu. Og får de oplevelser, der er, det behøver ikke at give en mening. Selvom de synes, det er underligt. Det er også underligt for sådan. men det er jo også sjovt, og de kunne godt lide historierne, der var sådan fortalt, fordi det var sådan meget nærværende. Jeg har også brækket min ankel, var der en, der sagde. Og det synes jeg er dejligt. Ja. Meget spøjs, jeg har aldrig oplevet noget lignende. Giver det mening at lave sådan noget for ældre, for demente? Jeg tror nok, demændene, de sad og syntes, det var noget fjollet noget. Jeg ved det faktisk ikke, men det er da en oplevelse. Og nu kan vi jo så se senere hen, om vi ikke kan snakke om det og få lidt smil på, og hvad de har oplevet. Jeg tænker, det er rigtig spændende.
og lægger så også mærke til, at reaktionerne er meget, meget forskellige. Nogle fænger det. Jeg var jo på Christinehøj og snakkede med Arne i nummer 30, og han var jo helt fantastisk. Han har en stor oplevelse. Så det var jo en dejlig ting at høre og se og opleve.